Hvad så alle sammen, og velkommen tilbage til endnu mere Overwatch. I dag, der skal vi klare endnu en challenge, som vi er kommet med. Vi skal ind her i options, vi skal i controls, og så skruer vi sensitivityen fuldstændig op. Jeg kan stadigvæk kontrollere det lige så fint her, men når vi kommer in-game, lad os lige prøve practice range, jamen, så bliver det umuligt at styre. Kan I godt lide de her challenges og så videre, så må I meget gerne huske, oh my god, mand. I må meget gerne huske at dele min video, og like, og subscribe, og alt det der andet der. Fordi at det motiverer mig til at fortsætte, både med Overwatch, og YouTube, og hele pisset. Så altså, så længe I bliver ved med at support, så bliver der ved med at komme content her på kanalen. Og det synes jeg er super fedt. Ellers så tænker jeg simpelthen, vi skal smutte ind her i Quick Play. Og så cutter jeg selvfølgelig til, når vi er in-game. Det bliver meget interessant med noget max sensitivity. Nå, okay, vi kommer allerede ind. Fedt. Nu kommer vi ikke ind midt i et spil, eller? Nej, okay, super. Vi kommer ind lige til noget sjov og hygge. Jeg tænker, hvem skal vi spille? Hvem kan man spille? Diva måske, Winston... Soldier vil være oplagt, ikke? Skal vi tage noget Soldier? Vi tænker, vi tager noget Soldier. Vi tager noget Soldier, og det bliver selvfølgelig super sjovt. Jeg har Overwatch League Grey skin til ham. Fordi det er jo selvfølgelig super nice. Okay, jeg havde lige glemt, vi havde max sensitivity. Det er selvfølgelig lille... Ej, jeg vil stikke på den der, så rammer jeg derop. Hvad i helvede? Okay, jeg skal virkelig... Lad være med at rykke musen særlig meget. Ej, så går det eddermame også langsomt. Hvis jeg ikke må rykke musen særlig hurtigt. Oh my god. Jamen, det bliver interessant. Hvad hvis jeg skal op og slås med nogen? Det bliver fuldstændig umuligt. Det bliver fuldstændig whatever, man. Lad os prøve. Lad os prøve det her max sensitivity piss. Så tusind tak for at ødelægge mit liv. Jeg der ser med derude. I er simpelthen super dejlige. Alright. Hey. Oh, kom her. Ranking mod. Nej, det må du ikke gøre. Oh my god, mag right click. Oh, sådan Widow. Du er så dygtig. Let's go. Alright, let's go. Sådan. Vi skal videre. Videre. Vi må ikke stoppe. Vi skal vinde det her game. Okay. Hvad er vi her? Hvis vi nu sætter den her. Og rammer Hammond til at starte med. Det vil være super fantastisk. Hvad med vi så... Ja. Lad os nu bare gå over på objektet, okay? Nej. Hammond, det må du ikke. Hammond, jeg er mega low. Det må du ikke. Haha! Okay. Jeg kan godt ramme. Bare rolig, folkens. Det bliver godt, når vi får... Nej. Så stopper vi. Jeg prøvede at løbe væk, og så løb jeg ind i ham i stedet. Hold da op, jeg fløj, mand. Damn! Kan vi lige flyve lidt længere? Ryan, get on the point. Oh my god. Hey, de har en disconnect. Let's go, man. Vi skal angribe punktet. Point. Push. Og nu kommer Hammond. Sådan. Kommer jeg også her og bidrager. Let's go, man. Okay. Jamen, jeg er pissegod. Jeg er mega brugbar. Nå. Lad mig lige leve lidt længere. Nej. Doom. Sådan. Skide godt. I det mindste er det ikke hele holdet, der har lav sens. Let's go. Eller høj sens. Det er høj sens. Lav sens, den kommer bagefter. Okay. Let's go, man. Alright. Heldigvis har jeg stadigvæk den normale sensitivity på min på selve musen. Fordi... Var det max sensitivity på både spil og musen, så har det været fuldstændig... umuligt. Jeg spiller, som det jeg plejer.
på musen. Men en game, der er den maksimum. Og det er selvfølgelig allerede ændring nok. Oh my god. Come on. Nej. I kan da ikke gemme jer alle sammen, mand. Okay, nu er jeg i små problemer. Nej, Send, hvad laver du? Send, du skal ikke prøve en ved en hende. Det går jo fuldstændig galt, mand. Nej, vinder vi? Okay, Bob, lad nu være. Lad nu være, Bob. Bob, du ved godt. Bob, hold nu op. Bob. Okay, fyr. Missil, nej. Moira død. Yes. Hanzo. Nej. Goddammit, det var så tæt på. Vi var så tæt på. Vi kan godt få den. Vi kan godt vinde den. Vi vinder den fandme. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Vi skal fremad. Fremad, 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 fremad. Vi skal fremad. Nej, vi tabte den. Dammit. Okay. Widow, bare rolig. Jeg har dig. Jeg redder dig. Fordi jeg har aim som en GM. Okay. Okay, ro på. Ro på. Jeg skulle bare lige ind og se, om I var i live. Oh my god. Hey, Abe. Nej, nej, nej. Du skal ikke skubbe mig ind i dragen, Abe. Abe, giv mig noget ult. Thank you. Og dig, Roadhog. Giv mig noget ultimate. Sådan. Skide godt. Giv mig noget mere ultimate. Brrrr. Brrrr. Ah! Come on. Nej. God damn it. Oh my god. Vi kunne godt have gjort det. Come on. Let's go. Dræb dem. Dræb dem. Dræb dem. Dræb dem. Vi får punktet. Kom så. Kom så. Kom så. Kom så. Der er kun én. Kom nu. Ja. Ja. Åh, her, hvor er det godt. Hvor er det godt. Vi vandt allerede. Skide godt, mand. Skide godt. Jeg kan godt lide det. Det kan jeg godt lide. Det kan jeg rigtig godt lide. Sådan. Får vi play? Nej, det gør vi godt nok ikke. Ved du hvad? Du bidrager faktisk, Widow. Og det er jeg glad for. Og du gjorde, og du gjorde. Ved du hvad? Det var fantastisk, folk. Men jeg tænker, at det er godt nok en kort video. Hold op. Så vi bliver nok nødt til at tage noget... skulle tage noget 4v4 deathmatch. Det kunne være lidt sjovt. Det kunne være lidt sjovt at se, hvor meget jeg kunne bidrage i den game mode. Men som sagt, inden den her video er slutter, så har I selvfølgelig været inde og trykke like, subscribe og klokken, hvis I ikke allerede har. Og join min Discord server, hvis I ikke allerede har. Fordi derinde, der kan I spille og snakke med mig og hele lortet. Og det er selvfølgelig super hyggeligt. Men ellers vil jeg selvfølgelig cut til, når vi kommer i Team Deathmatch. Så er vi simpelthen in-game på Petra. Og det bliver selvfølgelig super interessant. Og jeg elsker det her map overalt på jorden. Okay, not. Vi skal spille noget... jeg har Soul Dynasty til en her. Det har jeg ikke taget på. Det har jeg nok ikke taget på, fordi at... det nye skin, det er bare lidt federe. Hov, jeg skulle ikke bruge det. Jeg er ikke soldier, men... Okay, jeg tænker... Måske er Reaper ikke helt forkert på den. Okay, Reaper er helt forkert på den. Ved du hvad? Vi kan ikke bidrage med nogen som helst. Men det er okay. Det er okay. Nu kommer vi her som et hold. Jeg trykker shift igen, fordi jeg er dum. Okay, dernede hopper jeg godt nok ikke lige ned. Det er i hvert fald ikke min plan. Men hvis folk, de kan... I kan nakke dem, så skal jeg nok komme og stjæle det sidste. Så nu lige, jeg tager den her health back. Nej, okay, min næskler. Ah. Hvordan? Skide godt. Soldier! Soldier, du lov. Det er du også. Hey, Anna. Sådan! Skide godt. Kan vi så også nakke dig, Soldier? Nej, det kan vi ikke, for så kommer man creep, baby. nej. Hvad er det her dog for noget? Hvad har I gjort? Det er simpelthen forfærdeligt, det her. Ej,
så tænker jeg lige, vi går væk, ikke også? Jeg tænker lige, at vi vælger at smutte væk her. Alright. Er vi klar til at bidrage til festen? Let's go, let's go, let's go. Sådan. Nej, okay, vi er rimelig fucked. Åh oh, nej. For helvede. Let's go. Kom så, kom så, kom så. Bare cool roadhog. Cool roadhog. Kom så. Ej, det er svært at styre det her. Jeg tager lige den her head. Nej, det måtte jeg ikke. Det er også okay. Det er også okay. Ej. Ja, det er fint. Ved du hvad, vi har gjort en del. Vi har også bidraget til at dø en del. Åh, jeg skulle lige til at lande der. Oh my god. Jeg skulle lige til at lande i det hul, han lige har lavet. Damn. Alright. Get in there, Bob. Og Bob han død. Hvilket selvfølgelig er mindre godt. Nej. Stop. Hallo, jeg skal have noget liv. Vi har ikke nogen healer mere. Jeg kan da godt forstå, at han ikke gider være healer. 15-15, vi er ikke bagud. Sådan. Kommer jeg da lige her. Og så siger jeg, au. Kan du så lade være med det der? Skal jeg kraftedeme give dig? Åh, du missede dit store fede læs. Lord. Alright. Hello. Okay, de der. De der ind. De der ind. Hey. Nå. Okay, jeg tænker bare, jeg smutter. Fordi det der er ikke os. Det er bare ikke godt. Hvordan skal vi komme derop? Jeg ved i hvert fald, at vi har vores ultimate. Og det kunne godt bidrage en lille smule. Oh, er Soldier One. Soldier One. Kom da, kom da. Dræb dem, dræb dem, dræb dem. Banet. Nej, pis. Nej, så rammer han mig i stedet. Oh my god. Okay, vi fik ham. Sådan. Okay, skide godt. Nej. Vi vinder den. Kom så. Vi vinder den. Easy. Easy, boy. Okay, let's go. Det er bare at... Nej, det er ikke bare... Okay, det er bare at holde... Vi skal bare slappe af. Okay, vi skal slappe af i hånden, så det går så langsomt her. Så kan vi følge med. Nej, jeg skal ikke sove. Fandme vigtigt, jeg ikke sover nu. Nej, de skal bare have et kill mere, og det bliver så meget mig. Uh-oh. Nej! Hvor vi vent? GG, well play. Sådan, du har eddermame tæt på. Du skal have, hold da kæft, mand. Det var godt, det der. Det var rigtig godt. Og så får vi desværre ikke play of the game. Men det var ellers sjovt at spille med max sensitivity. Det var sgu udmærket. Åh gud, du rammer lige så lort som mig. Og du fik sharpshooter, hvordan? Whatever. Får vi et kort? Yeah, vi får et kort. Vi gør mest skade. Let's go, guys. Whatever. Tak fordi I så med. Har I nogle andre challenges, så må I meget gerne smide dem ned i kommentarfeltet, så skal de nok komme. Jump Discord server, like videoen. Vis jer support for Overwatch her på kanalen. Og så ses vi selvfølgelig bare næste gang.